Hvor nice, mand. Nabil, skru lige ned. Altså, men ja, Nu skulle du bare ælde. Det er Hvor har I fundet ud af, at jeg kender ham? Man kan se på et Skype-billede. Kan man det? Ja. Man kan se, at det der er sådan en anden. Hvem er ham sejholder rundt og... Nå, hvem er det nu? Jeg kan ikke huske. Hvem er det? Hvem er det? men det var da en fed oplevelse lige med møde PSI. Det er Seje. Ja, Han har så mange visninger på én video. ja. De hedder PSY. Han hedder Seje X. Nej, det er ikke. Det er forkert. Dex. Hvad er det nu? Det er de nye kældnavn, Dex. Altså det er sådan, at Mark han var... Jeg ved ikke hvorfor, men... De har mødt hinanden og snakket med hinanden. Og det synes jeg er rigtig nice at se. Jeg er lidt misundelig på en eller anden måde. Ved I hvad, dreng? Jeg er faktisk sej, ikke også? Ja. Han værdsætter virkelig, at sådan nogen som jer kan lide hans musik. Kan jeg lide hans musik? Om du kan lide hans musik? Ja. Hvor? Altså jeg mener, at han har god musik og sådan noget. Ja, jeg kan godt lide Hallo, Dexman Gaming, din spade, mand. Tror du, jeg er inde i din hjerne, eller hvad? Hvor skulle jeg vide det fra? Anna, Ja. kan jeg godt lide spaghetti? Kan du ikke svare for mig? Jeg ved det, jeg ved det. Jo, det er romkugel. Jamen, prøv nu. Det her, det forstår jeg altså ikke helt. Kan jeg... Hvem er PSI? Det er ham, der lavede Gangnam Style. Nå, Propaganda Style. Og de to, de snakker sammen. Jeg har aftalt med Sai, at I ikke må synge den. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor han siger det. Okay. What the fuck, du gen... Jack må synge. Fortsætter der og Ota Etahata. Jeg kender den dårligste, der har prøvet at lave en parodi på den. Ja, og hvis I... Spørg Kasper, er det ikke ham? Hold kæft. Hvor gamle er I? Hvor gammel er du? Det kunne jeg spørge det samme som dig.